Regnen piskede mod asfalten. En ensom gadelampe kastede et svagt gult skær over den øde gyde. Byen holdt vejret. En tyk tåge sneg sig ind fra havnen og opslugte alt i sin vej. En skikkelse indhyllet i mørke dukkede op fra skyggerne. En mand. Hans fedora-hat var trukket godt ned over ansigtet. Kraven på hans trenchcoat var slået op. Han bevægede sig med en ro, der ikke hørte hjemme i denne del af byen. Hans navn var Jack. En privatdetektiv med en fortid, han forsøgte at flygte fra. En fortid, der hjemsøgte ham i drømme og holdt ham fanget i en spiral af desillusion og fortvivlelse. Han var en mand af få ord, men hans øjne fortalte en historie om sorg og længsel. Han stoppede op foran en faldefærdig bygning, dens facade plaget af tidens tand. En neonreklame blinkede svagt over indgangen, The Blue Moon Club. Et sted for fortabte sjæle og knuste drømme. Jack skubbede døren op og trådte ind i den dunkle bar. Cigaretrøg hang tungt i luften, og lyden af klirrende glas og dæmpet snak fyldte rummet. En ensom pianist spillede en melankolsk melodi på et slidt klaver. Hans øjne scannede rummet. Ved et bord i hjørnet sad en kvinde. En smuk kvinde med ravnsort hår og øjne, der glimtede som diamanter i det dunkle lys. Hendes røde læbestift var et skarpt kontrast til hendes blege hud. Hun hed Lily. Hendes stemme var blød som fløjl, da hun bad ham sætte sig. Hendes øjne mødte hans, og han fornemmede en blanding af frygt og desperation i deres dyb. Hun var i problemer, det var tydeligt. Jeg har brug for din hjælp, Mr. Jack, sagde hun, og rakte ham en kuvert. Hendes hånd rystede en smule. Det handler om min mand. Jack tog imod kuverten. Indeni lå et fotografi af en mand med et hårdt ansigt og kolde øjne. En mand, der udstrålede magt og fare. En mand, der ikke var bange for at bruge begge dele. Lily fortalte ham om utroskab, løgne og en hemmelighed, der var farlig nok til at få hende dræbt. Hendes mand var involveret i noget beskidt, og hun var bange for, at han ville finde ud af, at hun vidste det. Jack lyttede. Han stillede få spørgsmål, men hans øjne mistede aldrig deres fokus. Han vidste, at i denne by var intet, som det så ud til. Alle havde hemmeligheder. Spørgsmålet var, hvor langt de var villige til at gå for at beskytte dem. Natten blev dybere. Jack fulgte spor, der førte ham dybere ind i byens underverden. Han konfronterede gangstere, korrupte politikere og desperate sjæle, der alle var viklet ind i Lillys mands spind af løgne. Men noget føltes ikke rigtigt. Brikkerne passede ikke. Jack havde en dårlig fornemmelse i maven. En fornemmelse af, at han blev spillet. Han besluttede at vende tilbage til The Blue Moon Club. Da han kom ind i baren, var den tom. Musikken var stoppet. Den eneste lyd var den ensomme lyd af regnen, der trommede mod ruderne. Han gik hen til det bord, hvor han havde siddet med Lily. Der lå en seddel. Den var skrevet med Lillys håndskrift. Du skulle aldrig have blandet dig, Jack, stod der. Du kender for meget. I det øjeblik gik det op for ham. Han havde taget fejl af spilleren.